Vi skal lidt tilbage på reaktionsgrinden. Vi har været lidt dogne for tiden, men sådan er det. Og det er selvfølgelig den 1. januar, når vi optager det her. Jeg tror faktisk, at ligger vi op med det samme. Vi er nødt til at se, hvad sker der i Josefine Simonland. Der har godt nok været rimelig meget musik, som har fucket videoen op. Jeg har 3 videoer, som ikke blev godkendt i Reklameland, men vi tager chancen, hvis de kan stoppe med musikken, så kunne det være lækkert. Og vi er selvfølgelig positive til nyt år 2022. Det lyder virkelig mærkeligt, men her er ja, det er virkelig underligt, ikke? Det er det sgu. Men vi er positive, ikke? Vi ser, hvad der sker juleaften med familien Dahl. De kan ikke gå helt galt. Vi har set det andet her, der blev ikke nogen, vi fik jo aldrig nogen forklaring på, hvorfor Louis ikke connecter, men vi må se på det, ikke? Og du skal ikke sige, at... ja, godt nok. Vi er positive. Lad os se, hvad der sker. Godmorgen alle sammen. Ja. Hov. Godmorgen. Altså, var hun ikke lige i gang med at snakke? Hvorfor er det sådan, der råber imens? Okay, vi kører. Nej. Jeg vil være positiv. Jeg vil være positiv. Altså, nej. Prøv at se. Jeg fandt lige kæmet. Hvad sker? Nej. Prøv at se. Prøv at kigge. Og så igen. Jamen, altså... Vi starter ud med, og så skal vi lige, du ved, vi skal lige... Ja, det er jo lidt... Fuck, man. Jeg prøvede virkelig, selvom vi kunne køre positivt. Men sulten bliver tabt 5 sekunder ind i videoen. 5 sekunder! Nej. Hey! Stop. I dag er den 24. december, Klatkager. Der er Ole, hun har lige været bade. Det er da julet, det her. Klatkager. Okay. Ole, hun har lavet en snemand. Prøv nu lige at overveje. Det var min største drøm. Det var, at det skulle sne juleaften. Og der er sne. Det er jo med fucking råben, hvor man lige sidder og ser en video. Overalt, ved du hvad, det kunne ikke blive bedre. Vi prøvede at bygge en snemand i går, det lykkedes ikke helt. Winter Wonderland, hunde. Hvad, hunde? Hundebrutter. Okay, når jeg, Louis er der jo, fordi de er hos moren jo, så derfor er Louis selvfølgelig tilbage, det er fordi moren har fået Louis, da hun hellere ville have den anden hund, ikke? Det er jo klart jo, sådan er det også med Husum jo, vi prøver at positive, men vi kan ikke, det er også Husum, han havde hunden Bumle, og den gør han sgu ikke have, så skal han have en ny, sådan er det jo klart jo, hvis jeg ikke gider have den dansk mand, så tager jeg selvfølgelig bare en kone, ikke? Det er bare... Vi var også ude at kælke i går, ikke? En lille smager. Og varm. Ja. Ole har fået julesvætter på, og det har Bix også. Ja, hun har fået svætteren på, men hun skal lige vise røven, ikke? Det er jo, altså igen, det, altså, vi skal prøve at vise røven, se om vi får svætteren på, ikke? Prøv at se her, prøv at kigge. Så skal hun lige, du ved, ikke? Vi skal lige, vi har fået svætter på, men vi skal alligevel, okay, det er så kun en halv rør, der bliver vist, ikke? Men ja, det er en lille hjernedødning, ikke? At man ligesom... Ligesom skal connecte røven, når vi snakker en svætter. Det er der ingen grund til. Hvis man gerne vil vise røven, så er det OnlyFans. Ikke? Eller Insta-bedler, ikke? Kom nu, ikke? Kom nu lidt, ikke? Og det har Bix også. Wow. En eller to. Ikke en kæmpe hjernebundning, men den var der, ikke? Godt, ja. Jeg skal passe på. Det er der musik, jeg skal passe på. Glædelig jul, far! Glædelig jul! Ja. Jeg skal få det musik. Det smadrer mig. Mangler vi lidt ost? Jeg skal passe på det musik. Det er sådan det monster. Stop med det der. Hvad er det, hun laver? Hey! Også et til mig. Stop med det der musik. Jeg kan nu til at skippe hver gang musik. Sådan der. Ja. Hver gang musik, så skipper vi lidt frem. Det er for farligt. Far, ja. Lige om lidt, hvad er det, hun laver? Hvad er det, altså? Tur, ja. Far, han kommer lige om lidt, fordi vi skal holde jul sammen igen i år. Solen skinner. Det er så dejligt. Prøv lige at overveje den her sol her. Og så med sol her. Hele sin, du ved, det er magic. Ja, det er virkelig magisk. Jeg har fået det her rensdyr på. Hold da op. Så tænker jeg, at vi gerne have et julebillede med det. Det er sådan lidt julet. Så matcher nogle bukser. Ja,
Og Oliver, hun er helt white. Bex, hun er sådan lidt brun white. Vi er klar til at gøre en tur. Brun white, okay. Skal vi tage nogle julebilleder og lidt... Åh, oh, nej. Julebilleder. Hvad er julebilleder? Er det røven op i kæmet? Er det det? Fuck, hvor er det dumt. Ja, vi bliver nødt til, at skippe musikken. Det går ikke. Vi er nødt til, jeg skal have kæmet på igen. Vi er nødt til at skippe musikken. Woo! Godt. Hej. Hold da. Tak. Så kommer far. Godt. Ja, er du sindssyg? Kommer far lige med min hvide jakke. Godt, far. Tak, far. Vi er i Norge nu. Vi er i Norge. Nej. Hold op. Vi har simpelthen lige taget nogle Insta-billeder. Ja, okay. Det er så koldt. Det er okay. Det er sne udenfor, der er koldt. Okay. Er det det? Vi har i hvert fald taget nogle Insta-billeder. Ja, du tager Insta-billeder. Oh, jeg vil lige sige noget rigtig gang. Flot. Og vi håber, det bliver okay gode. Jamen, hold da op, den sol. Ja. Okay, mine hænder fryser nu, så nu skal I ned. Hold op. I tasken. Nej. Jeg skal også kunne se Olivia, så det er bare løs. Hun sagde, at de lige havde taget billeder, så nu skal I tage flere billeder. Hvad? Hvorfor? Sådan der. Nu skal I gøre nej. Hvad er det, vi ser på? Det er det her, der er talentet. Altså, i fjerner kæmen igen, så bedre kan fokusere på det. Ikke? For hun lavede en video, der hedder, er jeg pornostjerne? Ja. Altså, hvordan er det, pornostjerne de ligger, når de er connected? Jamen, det er den her position, de ligger i. Jamen, det er det. Det er jo den måde. Altså, hvis man er porno, så ligger man dernede. Altså, det er jo rigtigt, jo. Det siger ikke noget forkert. Altså, jeg sidder og gør, det gør jeg jo ikke. Det er hun. Det er da fint nok. Men problemet er, at når ens målgruppe, det er piger ned på 6, 7, 8 år, der sidder og ser videoen, så er det mindre gennemtænkt, ikke? Det er bare det, jeg siger, bebe, ikke? Nej. Stop. Prøv lige at se med det her. Ej, hvor er det dumt. YouTuber. Så, løb. Hop. Jeg skal ikke have en væske. Du skal bare have et snipper lige i hovedet, skal du. Kom her, Fix. Nej. Åh, jeg havde smadret. Ej. Far, hvad tror du, du er i gang i derovre? Ej, jeg dør. Jeg dør! Hold det gæft! God snibbold der. Ram plet, mor. Det er slut. Nu får man vasker. Det er faktisk lang tid siden, jeg har fået filmet. Godt. Så længe vi ikke ligger nede på alle fire og fucking tape på sutten. Altså jeg tror faktisk, det moment, det var det næststørste suttetape, hun måske nogensinde har lavet, bortset fra dengang hun var på toilettet og bare trækker bukserne ned. Men vi har egentlig bare gået en lang tur. Okay, fedt nok. Hvor finder du det? Nu er det ved at blive mørkt allerede udenfor. Som I kan se, så er kalkun i ovnen. Hold da. Den har just 100%. Hun har været ude og slagte dem. Pluk fjerne af. Smørne. Stoffene. Det hele gjorde. Det var helt vildt. Se, hvor fin. Mor, hun står og pakker julegaven til Bex, og Bex står lige her. Skynd dig, mor. Bex kommer. Ej, jeg dør. Okay, så er vi der. Musik, nej. Vi skal lige have det her. Hun ser så godt ud. Godt, mor. Vi skal tage jule. Mor taber ikke sutten, det må man sige. Det, vi har aldrig kritiseret mor. Det har vi aldrig gjort. Det gør vi heller ikke. Nu, piger. Hun taber ikke sutten. Hvis du skal se juleoutfit på. Okay, så nu skal jeg finde et juleoutfit. Nej. Jeg ser så bleg ud. Stop. Jeg er så vildt bleg ud, men det er jo så også jule. Ja, men du går, at du ser bleg ud, men behøver du tage hænderne ned på dine fucking patter? Behøver du at gøre det? Behøver du at gøre det, når du går, at du ser bleg ud? Det er der ikke nogen, der giver en fuck for, okay? Det er ligegyldigt, hvad hovedfarve du har. Det er ligegyldigt, hvor meget du connecter ind i solaren. Der er ikke nogen, der giver en fuck
Okay? Selv hvis du connecter fuld solarie, så går det væk efter 2 minutter, ikke? Men kan du lade være med i en familievideo og tage dig selv på bag på padderne? Kan du det? Hvis du gerne vil tage dig selv på padderne, så findes der andre platforme. Der er nogle OnlyFans, ikke? Det kan du måske gøre på Instagram og så videre. Men når dit fucking publikum er små piger, ikke? Og det gælder dem begge to, ikke? Så lad være med at tage dig selv på padderne i en fucking familievideo. Er det svært, Rebecca? Det er ikke svært. Det er sådan meget blomster ud, den her skål. Du skal nærmest kvæle dig. Vi laver sådan en choker på den. Mor snakker om at kvæle. Okay, det er jo rigtig smart. Det hører også rigtig godt. Det kører bare. Det er godt til. Mor tager lige sutten første gang nogensinde. Det er selvfølgelig ærgerligt. Men her er vi. Tak, mor. Måske en lidt for stram. Fed musik. Eller fed... Ja, okay. Jeg gjorde det også mindre. Jeg gør det større. Undskyld, jeg skal bussen af. Hvor er det varmt. Du tog sådan en sauna. Den er perfekt nu. Stop. Nu er ikke musikken for farligt. Nej. Prøv at se det offentligt. Nej. Stop. Godt far. Ja, godt. Man må rose, at der ikke bliver vist fucking noget i affældet. Flot. Det er flot. Det kommer, man kan ikke sige det samme med Olivia, men det kommer lige om lidt. Oj, så kommer der dans lige om lidt. Nej. Stop. Stop. Ikke musik. Nej, hvad er det her? Hvad er det for noget? Hvad er det der? Hvad siger på det? Stop musikken. Okay, så kan jeg spise noget. Det er jo lækkert jo. Godt, mor. Okay. Det er måske lidt for meget, det går, det der. Videre. Chips lige nu. Shit, mand. Nej. Hold da op. Jeg skulle da ikke ud på skolen her. Jo, så kører vi. Nej, fuck, jeg glemmer sin. Ja, glem, pas på. Ja, det må være os. Ja. Nej. Mads, spis noget aftensmad, og det var vildt lækkert. Nu skal vi gå en juletur. Jule. God idé, ja, godt. Vi har været ret til hele dag. Fucking musik. Kærlighed. Ja, tak. Vi skal ud og kalke. Jeg glemmer det der musik. Det er længere. Ja. Det er den bedste, den flotteste. Som I kunne se på det sidste klip, så troede jeg havde vundet. Mor, hun har lavet en ny regel, uden vi alle sammen vidste. Det var noget. Hvad er det for en regel? Noget med, hun har puttet 10 mandler i. Den, der får flest mandler, vinder simpelthen. Det kan man sgu da ikke. Der er en mand i, og så hvis der er en i den lille barn med, så kan barnet måske få en ekstra mand, hvis barnet taber sutten fuldstændig. Det går ikke bare det. Hvor der er 1000 mand i, den der får 10 finder for at stoppe. Det giver ikke mening. Den mand gaven. Er det en joke? Og Bex har fået 3, og mor har fået 2. Og... Det er jo en jernblødning, ikke? Det kan man ikke. Og jeg har også fundet ud af, at jeg har fået en til i den her lille portion her, jeg har taget. Jo, så har jo købt mand. Sagde hun portion. 3, og mor har fået 2, og jeg har også fundet ud af, at jeg har fået en til i den her lille portion her, jeg har... Portion? Og jeg har også fundet ud af, at jeg har fået en til i den her lille portion her, jeg har... Portion? Portion? Shit, man. Hvis Fise mor, hun siger portion. Rebecca, hun siger 1 måned. Det kan også være svært at snakke. Det kan være svært. Bosjonen! Jeg tog. Altså, lige højt igen. Det er jo helt sygt, jo. Jeg har fået en til i den her lille bosjon her, jeg. Fuck, man. Jeg kan godt forstå, at hvis man ikke er så skarp i hjernen, så kan godt forstå, at man viser røven. Jeg kan godt forstå det. Men jeg forstår bare ikke, hvorfor man så ikke gør det på den rigtige platform i stedet for. Det er bare det der på en ligger. Bouchon, bror mand. Fuck. Jeg tog. Jo, så har jo købt madgjort i år, så jeg går op. Bouchon. Henter den. Yeah! Nu har det ikke, hun sagde, men ja, vi er der. Ja. Godt, mor. Det er noget af det bedste. Man bruger ikke altid chokolade og sådan noget. Ej, hvor er det fedt. Jo, man gør.
Så er det jo tid til julegaverne. Hold da kæft. Vi har ventet på alt for lang tid. Danse nu. Nå ja, vi skal danse først. Det er rigtigt, det er helt glemt. Nej, det skal vi nok lige skippe. Jeg stemmer for, at vi skal... Det er okay, vi skal lige komme til at holde det der. Nej. Okay, det bliver lige nødt til at skippe. Det er en hjernemødning. Det kan vi ikke. Du kan allerede se det i en hjernemødning. Du kan allerede se det. Det bliver nødt til at skippe. Skip. Stop musikken. Nej. Stop nu. Nej. Hvis jeg har set det, så har jeg tabt sutten fuldstændig. Så er du nødt til at stoppe. Stop med skridt. Det er til Josefine. Ikke musikken. Se, hvor flot den er derude. En bits køkkenrulle. Køkkenrulle holder jeg ikke en køkkenrulle. Okay. Se, vi har alle sammen fået den samme gave. Den er så flot. Det er til Ole fra Jus. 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 Åh, de er så pæne. Ja, ingen... Okay. Ja, men glædelig jul, og vi er selvfølgelig positive. Lad os lige læse hernede i kommentarerne. Glædelig jul. Yes. Jeg elsker sådan en julevideo. Nej, det er godt fandme ikke. Dine forældre virker til stedet. Mine forældre er også skilt. Ja. Glædelig jul. Ja, det er godt. Jeg er helt sikker på, det bliver god. Kan du lade mig at skrive en kommentar, inden du ser videoen? Har glædet mig så meget til juleaften vlogge. Men jeg har altså glædet mig lidt mere til din juleaften vlogge. Har glædet mig så meget til juleaften vlogge 2021, men jeg har altså glædet mig lidt mere til din juleaften vlog. Rigtig glædelig nytår. Ja, Molly hun er nok ikke så gammel, vel? Og det er det, jeg mener, hvis man, det, der er ikke noget galt ikke at være så gammel, men så må man lige, du ved, tilpasse contenten til de seere, man har, ikke? Trods alt, ikke? Der er ingen jul uden risklatter af varme chips. Okay, Kevin, glædelig jul. Kevin. Jeg tror, vi har set dem i øjnene. Kevin. Stop. Super god video. Med venlig hilsen. Mike Nielsen. Og så er der et billede af en gammel mand. Ja, men det skal jeg også til jo. Glædelig jul. FC Midtjylland logo. Ja. Jeg vil lære en video, hvor du... Ja. Vi hyggeligste video. GG's. Goddags. Fremragende video, og vi er selvfølgelig positive. Josefines video. Vi er nødt til at skifte musikken. Jeg synes, at det var en fremragende juleaften. Små hjerneblødninger kunne godt være værre, når man ligger nede på jorden der, som, du ved, hvor vi taber ramstyrsuden fuldstændig. Det var selvfølgelig ikke så godt her, hvis vi lige finder det igen her. Det her, det er selvfølgelig meget dumt. Det er meget dumt. Det var rigtig, rigtig. Det er uintelligent, det må man sige, det er uintelligent. Det er det. Men udover det, så ja. Så kunne vi lige holde det ud, ikke? Husk, at 2022 er et år kun med positivitet og lækkerhed, ikke? Nu tror jeg skal ud og have en stor portion chips.